kører den. Very dirty. Very dirty. Hvad skal jeg gøre nu? Du skal bare filme mig. Den filmer. Nå. Det er smalfilm. How to wash a podabanner. 1. Først så sætter man det i blød. Ja, du skal filme hen på banner, ikke? Gør jeg også. Og lige når det er lidt i blød, så kan man vaske det meget hurtigt med højtryksvasker. Prøv at lægge mærke til. Så er det banner sådan set skinnende rent igen. Så skal det bare lige tørre, og så er det klar til næste sæson.